Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal, velkommen til. Her på kanalen har jeg en video, der hedder Supernova, jeg er med, vlog. Den har jeg hørt, den er blevet en squeeze for lang i nogens smag, og til jer, der synes, den er for lang og har så stresset liv, at I ikke har tid til at se de der 30 minutter, 32 minutter, der vil jeg gerne lave en serieudgave til jer, så I kan komme videre med at stresse liv. Ikke også? Og til jer andre, I skal lige blive hængende. Ikke også? Der kommer lidt længere, men stadigvæk en kortere udgave til jer også. Okay? Sådan så de der stressede folk, der de kan komme videre i livet. Yes. Super. Nova. Godt. Den kommer her. Rul introen. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag er lørdag den 23. som sagt, og der er noget, der hedder Super Nova! Og det bliver bare så godt. Så hvad, lad os komme afsted. Jeg skal ned for at dele priser ud. Så tror jeg faktisk, vi er landet. Jeg tror, det er lige herinde, vi skal være. Super Nova! Super Nova! Ja, tak. Og tillykke med det. Jo. Jamen, og tak vi! For det. Ja, tak. Se, sådan en video der, ikke også? Der har jeg en tendens til ikke at holde mig under en halv time, cirka. Den her pris, den er jeg rigtig glad for. Ja. Jeg var lige lidt for glad for mødet med Åby, da han skulle have sin medalje. Så er der gavn af 10, og så der kommer man nu. Vi har siddet og spist, og det, vi har fået en 3-retters menu. Jeg siger lige farvel til gutteren. Farvel, Thomas. Farvel. Farvel, Fande. Sådan der, Morten. Vi ses, du. Det gør vi. Tak for det. Giv mig ordentligt kommer. Ja, ordentligt. Ordentligt. Lige præcis. Nu er det næste stop. Det bliver så Fredericia. Sådan. Vi er lige landet i Fredericia, og vi er i gang, eller på vej. Vi er på vej til at sætte herren af om bag ved mig. Og det er jo Kevin Pedersen. Vi sender Kevin hjem af. Klokken er 20:01, og jeg vil simpelthen gå i seng. Så godt. Og tak fordi du så med. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Sådan der. Og til dig, der så har stresset og travlt, jamen ved du hvad, tak fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, hold den flyvende. Og til jer andre, bliv lige hængende. Vi lukker den lige her. Tror du, de er gået? Tror du, de er gået? Skal vi lige kigge efter? Er I gået? Nej, de er ikke gået. Du skal også gå. Du ligner en, der er stresset og travlt og sådan noget, så du går bare også. Yes. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Yes, mit navn er Brian. Hold den flyvende. Sådan. Sådan der, godt. Og til jer, der har lidt mere tid i livet. Jamen ved I hvad? Der har jeg lige. Jeg har en lidt længere udgave til jer. Vær snart. Værsgo og nyd den. Og god fornøjelse. Tak fordi I kiggede ind. Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det er i dag lørdag den 28. november, og det er ikke den 28. Brian. Nej, det er det heller ikke. Det er den 23. Og hvad er der særligt ved den her lørdag? Jo, det vil jeg da gerne lige fortælle dig. I dag er lørdag den 23. som sagt, og der er noget, der hedder Supernova. Nova! Og det bliver bare så godt.
Så hvad, lad os komme afsted. Jeg har pakket bilen, jeg har pakket min datter. Hun skal med derned. Og så skal vi have en med på hjemturen. Og det vil blive simpelthen Mortens motivation af. Se, der sidder Estøks barn herinde. Hun er så klar. Jeg skal ned for at dele priser ud. Jeg skal dele 2 priser ud, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og det er også en af årsagen til, at jeg skal til Supernova i år. Udover at jeg så også er blevet nomineret i 3 grupper. Takket være dem, der har set det, og tak til jer, der nu ligesom har valgt at stemme på mig og alt det pjat der. Super fedt, og alle dem, der nu har nomineret mig. Super fedt, tak for det. Efter en tur på E45 og E20, så tror jeg faktisk, vi er landet. Jeg tror, det er lige herinde, vi skal være. Jeg er ikke sikker. Det er Thomas Carlsen! Det er Thomas Carlsen! Man kunne bare have åbnet døren. Ja. Ha, det er fandme smart. Supernova! Hvad så, han? Hvad er du uheldelig at være sammen med? Ja. Så må jeg hellere give ham noget røg. Det var så lidt. Imens Svante han finder ud af noget hernede med det der, med det der store skærm, ikke? Så har vi en mand, der står herude i køkkenet. Og kokken er som regel Svante, fordi Svante han er god til at få jer. Så sådan noget snittet grøntsager, noget halløj der, det er Kevin Pedersens opgave der. For det Brian. Yeah! Og hvad er det så? Min datter, hun er helt flad i grin, fordi du laver den der... Hvad er det for en videoklip, du smider ind over? Lad være! Eller hvad? Nej, Brian. Ham der Brian der med kasketten. Nå, der. Det er Brian. Ja, lige præcis. Yes. Det er Brian! Men han har en tendens til at gøre det alligevel. Jeg ved, han gør det. Det er Brian! Det er okay. Det er velkommen. Jeg synes faktisk, det er selv sjovt. Oh. Det kan mor en ungdom, så er det okay. Så er det godt. Yes. Det er dig, der tager lys med, ikke? Op igen. Jo. Og tak for sidst for os. Det var det, vi mente, du. Dem her, den kender vi jo. Det var det, vi brugte til min musikvideo. Ikke også? Yes. Så har han taget softboxe med, så der kommer lækkert lys op på scenen her. Sådan er det bare. Sige det sjovt ind og for alle. Det er også mig. Det er også min andre. Det er kameraet, ikke min. Det er det. Okay. Det er bare lige nu, han fortalte jo om alt det andet, og så kan det ikke bare sige, at stoppe det hele. Når der er mere til for delen, folkens. Nej, det er rigtigt. Tillykke, Morten Lausen og Moller. Jeg lavede en rigtig god lortevideo. Leverer lys af Brian Brøndal. Danske Brumbas. Ja, jeg har bare lige for at sige, at det der lys, I ser foran jer der, det er leveret den danske Brumbas, ikke også? Bare lige så vi det på det rene. Subscribe til den danske Brumbas. Ja, underskriv. Nej, det der han sagde. Hvad laver du, barn? Jeg gider ikke have det afsløret. Afsløret? Nå. Nå, men det var vist nemt nok at høre på hendes far, hvem der var. Hun står herude, fordi vi kører en pre-show. Før show, fordi vi lige skal øve tingene igen. Og problemet er så det, at der får man lige afsløret alle sammen, hvem der vinder. Og hun står herude for ikke kan høre det. Det er f***ing faren op for hende. Han er så god. Eller noget. Ja, det er lige det, jeg mener, ikke også? Hun kunne høre mig helt herude. Jeg kunne svande det sikkert også. Og han bare ikke indrømme det. Det var det, han gerne. Nederen. Supernova. Eller Supernova. Det er det, vi er. Det er der, vi er. Det er der, vi er. Til sidste forsamling, vi var afsted med, der mødte jeg også ham der, ikke? Han stod også i køkkenen, sjov nok, gør han det igen. Og der er han så ikke der. Lad os lige se det der. Der kan man lige skære fingrene. Jeg har folk til. Det har han folk til. Kevin deroppe, Mads. Kevin deroppe. Smag. Mm. Er den god? Mm. Der er desværre ikke noget vodka i nu, men altså, det skal nok komme. Skal vi lige kigge? Thomas, han peger. En lille smule. Det er 3 flasker. Nej, 3 flasker. Sådan, så har vi lige holdt noget generalprøve. Det her, det er stadigvæk Brian. Ja, det er vi skifter tøj. Altså, du ved brumbassen, ikke? Brumbass. Yes! Yes, vi har lige lavet noget generalprøve til, vi skal uddele priser ud. Der er cirka 25 minutter til gæsterne kommer, eller skal komme i hvert fald. Crazy. Så det bliver sådan meget at hoppe frem og tilbage her i klippene, kan jeg godt mærke, men det er klart, når det er, at vi skal forberede os og så videre. Hvor finder vi sådan lige bare sådan, så folk skal undre sig over bagbeklædningen? Hvad på min hjemmebane. Ja. Det er Svante Brings hjemmebane. Det er Kitchen.
On the kitchen, Bauer. Ja. Forhåbentlig betalt for... Jeg har forhåbentlig betalt de der 50 kroner, der, som jeg har sendt til sammen. Ja, men det er ikke... Det er bare for aftensmaden. Åh, en kar! Det. Blandt andet fordi, at det her sted ikke er den, den går til dig, og den der går til mig. Jeg skal bare have en del lavet. Og det er ikke så nemt, når man er en hånds... Skal jeg gøre det? Du skal bare tage den del der, så tager jeg den del der. Sådan. Så er der kar til Sønderjyen. Jeg har dog aldrig prøvet Sønderjysk kagebord endnu. What? Og så kommer og bor i Sønderjylland. Sønderjyge på afveje. Det synes jeg faktisk er en af de fedeste kommentarer fra hans vlog, hvor han er på vej over til Holst. For jeg klar på hygge, og ølene har jeg. Lad os håbe, der ikke er en Sønderjyd på afvej. Helt fest hos Holst, ja. Halløjsa. Og nu skal jeg gøre, ligesom Kevin han plejer at gøre. Lige hen over hovedet på jer. Det er så synd for jer. Nu skal jeg hjælpe jer lidt. Sådan. Se. Hej Kevin. Hej. Er du dernede? Ja. Skal vi konstatere, om han er der? Jamen sandt, han er lige der. Men okay, den kan så åbenbart ikke finde ud af at finde fokus på mig og så for ham. Så vi kører lige sådan her. Sådan, der var han. Dags, Kevin. Dags. Du kan ikke komme ud og filme, det er du lidt ked af, ikke også? Ja, sådan er det. Jeg skal sidde og servere ved baren jo. Kevin sidder i baren? Ja, jeg plejer at sidde på den anden side af baren. Jeg plejer aldrig at sidde inde i baren. Morten, fyren jeg skal køre hjem, han er kommet. Så det er bare fedt. Og så synes min barn også lige, den skal være med. Men den kan bedst lige hestevideo, den har jeg lige fået at vide, at Nicky Topgaard kunne have været der. Men da der ikke var plads i bilen, så kunne Nicky Topgaard ikke komme med. Var hun lige ked af der. Men det har godt nok været et stille show for Nicky Topgaard at komme til. Så det har bare været sådan lidt exceptionelt, specielt, unikt. Men det havde måske givet en, sådan en del mere hype, hvis det var, at Nicky Topgaard havde været forbi. Hvem er det nu? Osmer! Banker lige min barn, fordi den har en tendens til at gøre noget ved min mund. Det er synd for Kevin. Det er synd for ham lille, der ser herovre. De troede, de skulle have en kop kaffe. Det skulle de bare ikke. Hej. Fantastisk ord. Det kommer fra verden ham selv dog. The man behind the show. Yeah. Det var beep dig, ikke? Fordi der var en her, der fik flere views end mig, så det er mega træls. Sådan noget. Jeg kommer ud, så forstyrrer jeg bare lige der. Det kan jeg også godt se. Det kan jeg godt lide. Jeg elsker bare at være på tværs af det hele. Der er så også nogen, der går godt, og så er nogen, der går skidt, men 6.000. Ej, det var sådan en lille views. 6.000! Og Mortens motivation. Ja, der har de set det. Nej, kender vi. Første invitar. Yes, og så er der vel 10 minutter til, eller sådan noget der, til det starter. Der er faktisk... ja. Super. Nova! Så er det sjovt dag, hva'? Er du ked af, at du ikke kan være med til det lille lort, det show, hva'? Du kan bare fortælle mig, hvem der vandt Supernova, ikke også? Du kan bare fortælle mig, og nu kan du fucking glippe showet, mand. Super. Nova! De nominerede i kategorien Årets Vlogger er... Kevin Pedersen, Danske Brumvand. Og det er jo den her statuette, det hele handler om. Og skal vi ikke bare se, hvem er vinderen af Årets Vlogger? Super. Nova! De nominerede i kategorien Årets Collab er... Bageren taber i Majeren, Kevin Pedersen og Den Danske Brumvand. Og vinderen er... Kevin! De kunne desværre ikke være her i dag, så... Hold kæft dernede. Super. Nova! Den næste pris, vi skal have delt ud, det er nemlig Årets Sang. Og til at dele den pris ud, jamen, jeg har nok opdaget, at han er her, så giv en hånd til Den Danske Brumbræs. Ja tak, ja tak, og goddag, og hej hej. Hvem er vinderen? Wow! Og tillykke med! Jo. Jamen, Arby! Tak, super. Nova! Se, sådan en video der, ikke også, der har jeg en tendens til ikke at holde mig under en halv time cirka. Ah, okay, det er så ikke fair, men ja, jeg kan godt lide lange videoer, det er fordi, jeg godt kan lide at tilbringe min søndag. Jamen, der skal laves et eller andet om søndagen, der skal man trænge til at slappe af. Så, altså, jeg kan godt lave video, jeg kan godt bruge kamera. Stå stille. Hvem er vinderen? Den her pris, den er jeg rigtig glad for. Super. Nova! Nej, det passer til næste pris. Fordi det er bare en meget kreativ håndskrift. Hallo. Jeg skal uddele årets mode og kreativitet. Og jeg er ikke så meget forstand på mode, men man nok kan fornemme på min skovmandskjort.
Men kreativitet kan gå ud på meget, deriblandt vel også mode, klippearbejde, effekter eller generelt bare gode idéer. Men skal vi ikke se de nominerede? De nominerede i kategorien Årets Mode og Kreativitet er den danske brumbas. Årets Mode og Kreativitet er... Ja, jeg var lige lidt for glad for mødet med Åby, da han skulle have sin medalje, eller sin præmie. Så jeg endte med at banke næsen ind i hans hoved, så han endte med at få den næste på. Så sådan kan det jo gå. Ja, ja. Vinder! Og så gerne med armene hver dag sammen. Super! Victory! Super! Super! Og så tager vi lige et billede hernede fra, fordi I er jo større end alle andre. I er jo på vej sejren allerede. Åby stikker af med 3 priser, og Morten, han tog den ene, jeg sådan, havde krydset fingre for, jeg kunne have fået. Men uanset hvad, så er der nogen, der får noget, så nogen, der har fået nogle priser med hjem. Og det er det, der er det vigtige. Og nogen, der er blevet glade. Og så har vi nogle kok herude. Hvad står menuen på i dag, chef? Til forret er der surdagsbrød med svampestuning. Til hovedret er der oksekulotte med stegte kartofler og bearnaisesovs og salat. Og til dessert er der creme brûlée og brownies. Nej, det er rigtigt, ja. Nej. Det bliver så godt. Det kan jeg ikke. Og lige ned, jeg love you. Det var en fornøjelse at være med. Det var kanon. Rimelig ret vellykket, og man kan se Brian over i baggrunden, at han er ved at pakke det hele sammen nu. Spændende! Så er der en, så er der gavn af 10, og så ja, der kommer Manu. Yeah! Det første år, vi har mulighed for at holde en officiel efterfest. Den har jeg glædet mig til. Jeg vidste det. Skål! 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 Det var så lidt, dog. Det var så lidt. Så er vi i gang med det sidste her. Smager mor i godt. Vi har siddet og spist. Og det, vi har fået en 3-retters menu. Svend har stået for den. Det smagte skide godt. Det smagte super godt. Super, Noah. Og nej, Morten. Morten skal have slæbt med hjem. Men vi skal lige ordne Morten ud i skoven, fordi han tog jo den pris, jeg skulle have vundet. Ja, det er bare øv med det der prisværk der. Nå, men... Sådan der, ikke også? Det er dem, der er her. Det er dem, der går. Det er, og salen ser sådan her ud nu. Kevin Pedersen er PT oppe i lejligheden for at hente sin taske og sin jakke. Indtil videre, så er festen blevet lukket. Bordet er tømt for alt, hvad der hedder mad og gæster. Så mangler de bare lige et små ting her til i morgen. Køkkenet ser herligt ud. Gør det ikke? Ja. Jeg vlogger. Det er jo ikke mit kamera. Nej, det er ikke mit kamera. Og vi venter som sagt kun på, at Kevin Pedersen han kommer tilbage. Så kører vi nemlig. Det er sgu da Brians kamera. Ja, det er Brians kamera, det der. Ja, det er det der. Ja, det har vi lige fundet, hva'? Hey, Brian, til Holses grillfest, ikke? Det var ikke med vilje, at det var, at du slog mit telt op alene. Det var bare, fordi jeg var så fuld, at jeg ikke kunne finde mine ting, og så var du bare hurtigere end mig. Han kommer nu. Så skal vi have Morten Motivation med. Han er også en statuettevinder. Jeg håber ikke, den ligger ned i den taske, der bliver fladmast, fordi den er en fin statuet. Skal vi lige have den her billede af statuetterne? Ja, det skal vi da. Og det var simpelthen statuetterne, de så sådan ud. Ja, vi tager lige en kig ud i køkkenet. Så må han sige nej. Går vi bare en anden vej? Nej. Nå. Det er snart tomt den salatpose der. Min datter, hun er gået i salatbaren. Det er ikke mit barn. Havde det været mit barn, ikke også? Så havde den spist, dem her i stedet for. Og spist sådan noget her. Jips! Det er ikke reklame. Hun skal ikke have posen med, vel? Nej, hun spurgte nok efter, men jeg sagde nej, jeg vil ikke have kaninfoder. Nu tager hun sig sammen, mand. Skøj, det er jo nærmest pinligt, det der. Helt sikkert. Så I kommer nok til at se mig fra... Jeg siger lige farvel til gutteren. Farvel, Thomas. Farvel. Farvel, Svante. Farvel, Brian. Se, det var en ordentlig bamsekram. Sådan der, Morten. Vi ses, du. Det gør vi. Tak for det hele. Tak for det.
Giv mig ordentligt kommer. Ja, ordentligt kommer. Lige præcis. Skal jeg noget, hvor det kan mærkes? Det kan blive godt. Det var så godt. Tusind tak for det, Brian. Tusind tak. Så det var god hjem. Hej hej. Og god tur. Hej hej. Tak for det. Nu er det næste stop, det bliver så Fredericia, hvor vi skal sætte Kevin Pedersen af for Dalen Brian. Nå, det er rigtigt, det var sådan, det var. Sådan, vi er lige landet i Fredericia, og vi er i gang, eller på vej, vi er på vej til at sætte herren af om bag ved mig. Og det er jo Kevin Pedersen. Kevin Pedersen, han skal hjem med futtoget. Futtoget kører lige herop. Så det er så dejligt. Så vi skal sige pænt farvel til Kevin Pedersen. Selvfølgelig. Kom herover for en krammer. Ja, selvfølgelig. Tusind tak for i dag. Tusind tak for en fed supernova, hvor vi begge to var nomineret i flere kategorier. Det var fag. Vi sender Kevin hjem af. Jeg vil sige tak for et hyggeligt supernova, og ja, jeg kommer med en takkevideo, når jeg kommer hjem til jer, der har nomineret mig. Og så tænker jeg bare, Brian, jeg skal have en krammer. Gud skal du tage. Vi ses, Kevin. Det gør vi ikke. Og tak fordi du gad at køre mig. Det var ingen årsag. Selvfølgelig. Og I må have det godt, ikke? Jo, vi og skal nok have det godt. Hej, hej alle sammen. Ja, og lige en ting. Vi liker den ind på facen, for det var fed supernova. Det er sikkert. Men det har været en mega hyggelig aften, og det har været mega hyggelig med de forskellige mennesker, jeg har set, og så videre. Klokken er 20.01, og jeg vil simpelthen gå i seng. Så godt. Og tak fordi du så med. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Zzzz.